Mød Christian. Han er personalechef for en virksomhed med flere afdelinger landet over. Tidligere havde han besvær med at løse bemandingsproblemer. Både ved sygdom og når der er brug for ekstra kapacitet i produktionen. Men nu er det slut. Det hele klares gennem InstaService smarte online-system. Christian behøver ikke engang ringe. Her kan Christian oprette vagter, se overblik over alle afdelinger, der har vikarer, og se statistik over vikarforbruget i virksomheden. Vikaren tjekker ind digitalt i afdelingen, så Christian får den rigtige faktura hver gang. InstaService har kontorer i København, Middelfart og Aarhus. Derfor kan de altid finde ressourcer, ligegyldigt hvor Christian har brug for medarbejdere. Vil du også have en smart løsning på dine personaleudfordringer? Kontakt InstaService i dag.